Jeg sidder her med en lille prøvelap, som jeg har lavet, fordi jeg gerne vil vise, hvordan jeg samler masker op til en knapstolpe. Jeg har lige strikket en fungus cardigan onryx, og det er den, videoen her laves til. Når jeg skal samle masker op til min venstre knapstolpe, så samler jeg masker op fra ribkanten i halsen og ned langs venstre forstykkes kant her, og slutligt hernede i ribkanten i bunden af kroppen. Jeg samler en maske op per pind, jeg har strikket på kroppen, og jeg skal sørge for, at det er et lige antal masker, som jeg samler op. Den første maske samler jeg op helt heroppe. Og det vil sige, at jeg skal simpelthen samle op i maskehullerne her, der ligger lige ved siden af hinanden. Det næste maskehul, det er der. Ser, det betyder, at så kommer maskerne til at ligge sådan helt tæt op af den her maske med retmasker. Og når nu så lige om lidt her, du kan se, nu er jeg nede ved perlestrikstykket, så skal jeg jo sørge for ligesom at starte, eller sørge for at fortsætte i den samme række. Og det er her i den første maskerække inden for knudekanten. Knudekanten, som opstår ved, at jeg har strikket ret på både forsiden og bagsiden i kantmasken her, og skabe sådan en knudekant. Og så kan jeg næsten se, når jeg holder op her, hvordan maskehullerne så ligger dernede af, ved siden af, en for hver pind, jeg har strikket. Når jeg så skal samle masker op til min højre knapstolpe, så gør jeg nøjagtigt lige sådan. Jeg starter bare hernede. Og så, fordi jeg skal samle masker op fra forsiden på begge stykker, sådan, så den her kant selvfølgelig kommer på bagsiden af mit arbejde. Jeg skal sørge for, som sagt, at samle et lige antal masker op her. Og når jeg så skal samle masker op her, på mit højre forstykke, så skal jeg selvfølgelig sørge for at samle nøjagtigt det samme antal masker op, sådan så de to knapstolper er fuldstændig identiske.